Hallo YouTube, Palle fra CG Ejendom her. Vi er endelig nået 2.000 subscribers. Så hvor meget tjener vi på det? Og er vi faktisk blevet millionærer på at lave videoer på YouTube? Det finder du ud af lige om lidt. Hvis du kan lide den her slags video, husk at give den en like. Det sætter vi rigtig, rigtig stor pris på. Subscribe til vores kanal, hvis du er ny til vores kanal og kan lide den her slags indhold. Så hvad tjener vi på YouTube? Hvor tæt er vi på at tjene den første million? Så vi har 2043 subscribere, og det er vi meget bæret over. Og for de mange timer, vi putter i de her videoer, der har vi så haft en indtægt i løbet af de sidste 28 dage på 1.160 kroner og 21 øre. Og det har vi så fået af 17.900 visninger af vores videoer, hvilket er helt vildt. Det er helt vildt, at vores videoer er blevet vist næsten 18.000 gange i løbet af de sidste 28 dage. Så indtægten, vi skal gå den igennem måned for måned, så oktober, der blev vi monetized, det betyder, at man kommer over 1.000 subscriber, og så begynder man at kunne tjene penge på ens videoer. Så i oktober, der tjener vi 287 kroner og 61 øre, november 979 kroner og 6 øre, december 643 kroner og 17 øre, januar 555 kroner og 42 øre. Den gik ned, fordi jeg fjernede reklamerne på de fleste videoer, men de er desværre tilbage, eller måske ikke lige så mange, men puttet lidt flere ind. Februar 618 kroner og 33 øre, og i marts har vi tjent 1.255 kroner og 96 øre, og her i april har vi tjent 33 kroner og 85 øre. Så det er det, man tjener i det her spektrum med de slags videoer, vi laver, når man har mellem 1.000 og 2.000 abonnenter eller subscriber. Men der er lidt forskel på, hvad det er for nogle videoer, vi laver, og hvad vi egentlig tjener på dem. Så når vi har en video, for eksempel den her med finansiering, som jeg lavede for et år siden, hvor vores video er blevet væsentligt bedre siden dengang, men det var med et whiteboard. Det, jeg sagde dengang, det gælder som sådan stadigvæk. Men den video har vi faktisk tjent 119 kroner og 1 øre på den sidste måned. Så det er faktisk ret vildt, at den video, den stadigvæk i dag faktisk står for 10% af de penge, vi har tjent på reklamer inde på YouTube. Og det kommer så af 854 visninger, så 854 gange er denne her video blevet vist i løbet af den seneste måned. Og det er faktisk 5,9% af alle vores visninger. Så er der sådan et tal, der hedder CPM, og det er så det, der bestemmer, hvor mange penge vi tjener på videoerne. Og det her, det er så åbenbart en af dem, vi tjener mange på. Den har så en CPM på 251 kroner og 10 øre. Så det vil sige, hver gang at der er 1.000, der ser vores videoer, så får vi 251 kroner og 10 øre. Skal der trækkes lidt fra. Men CPM'en er, ja, fordi YouTube tager næsten halvdelen, men det er rigtig, rigtig fint, rigtig højt med 251 kroner og 10 øre for denne her video. Tjener så ikke så meget på dem, der har YouTube Premium, så det var 5,8%, det har vi så kun tjent 1 krone på. Så det var ikke så meget. Men hvis vi har en anden slags video, så f.eks. den her laminatgulv, gør det selv, hvordan ligger man at klikke laminatgulv, så har vi tjent lige knap måske tredjedel, fjerdedel af, hvad vi tjente på den anden video, 38 kroner og 70 øre. Og det er baseret på 736 visninger. Så det er faktisk ikke, der er ikke så stor forskel på antallet af visninger på den ene og den anden video. Så den med finansiering var 854, den her den var 736. Men vores CPM på den her video er meget lavere. Så her der ligger den på 94,79 kroner, så den er faktisk 2,5 gange højere på den anden video. Så det vil sige, at hvis vi skal tjene det samme på de her to videoer, så med 1.000 visninger af den med finansiering, der skal vi så have 2.500 visninger af den her for at tjene det samme. Så der er lidt forskel på, hvad man tjener, alt efter hvad emnet er. Og hvad der er interessant. Hvad der er interessant her, det er jo, at vores en dag med indkøb i Vigo, med Rema 1000 med Vigo, ekstra indtægt, den har en CPM på 200 kroner, og der har vi faktisk tjent 33 kroner og 73 øre på den video i løbet af den seneste måned. Så der er nogle tags, hvor man tjener flere penge, og så er der nogle tags, man tjener mindre penge på, og det er vi godt klar over, men vi laver stadigvæk videoer også om ting, der man ikke tjener så meget på, for det er ikke altid det skal komme an på.
En ting, der er sjovt også i forhold til, hvor meget man tjener på YouTube, det er jo, hvilken målgruppe har man. Og vores målgruppe ligger fra 25 til 34, det er 41,5%, og 35 til 44, det er 24,4%. Så det er en god målgruppe i forhold til CPM, så får man, tjener man så flere penge per klik. Så man kan sige, hvis nu vi havde en Minecraft-video et eller andet, så kunne man med 40.000 subscribere tjene det samme, som vi gør med 1.000 eller med 2.000 subscribere, fordi at der bare ikke er så mange reklamepenge. De gider ikke at betale så meget for reklamerne til børnene. En ting, der er rigtig, rigtig fedt, som er sket over de sidste 3-4 måneder, det var, at vi havde faktisk 0,2% af dem, der ser vores videoer, var kvinder. Og da jeg tog det her screenshot, så var det 4,8, og lige pt. Så ligger den faktisk på 5,1%. Så det er faktisk rigtig, rigtig fedt, at vi har flere kvinder, der interesserer sig for ejendomsinvestering. Så det er rigtig, rigtig, rigtig positivt over for det, og vi vil jo selvfølgelig gerne få den op. Så hvad har vi brugt alle de her mange penge på fra YouTube? Vi lavede en video om det for nylig. Ikke så populær video, men vi investerede i en kaffemaskine til 1.499 kroner, så det er det, pengene er gået til. De resterende penge, dem er vi ved at spare sammen, og så regner vi med måske at købe sådan en DJI Pocket 2, så vores videoer kan blive endnu bedre, når vi laver rundvisninger i husene og viser forskellige ting udenfor. Så kunne det give mening med den. Vi har også en gimbal, men den virker ikke rigtig sammen med røde sådan en trådløs, eller den er så ikke trådløs, men røde mikrofon, og Samsung Galaxy, den er simpelthen ikke stærk nok. Så vi overvejede måske at investere sådan en her. Hvad synes I? Synes I, det vil være en god idé at købe sådan en, så vi kan lave nogle flere og lidt bedre sådan nogle gennemgangsvideoer og noget mere vlog? Så skriv det nedenunder. Se nogle spørgsmål. Synes, det er helt vildt, at man kan tjene 1.000 kroner på YouTube. Skriv det nedenunder. Nogle videoer, I gerne vil se, også meget velkommen i kommentarerne. Og ellers så må I bare have en rigtig dejlig dag.